Den allerførste gang. Vi skal jo lave Kærlighed ved første hik som musical. Vi glæder os jo til at lege sammen med Sofie og Robert igen, og vi to og Hal Langdal som instruktør, Innocent Blood kommer. Den allerførste gang. Ja! Så kommer trommerne der. Ej, jeg får helt guldgysninger. Ej, men det er så vildt. Vi skal få lov at synge deres gode gamle sange. Og det har jeg tænkt, dem skal vi høre spille hver aften. Det bliver så godt. Det er det fedeste hold. Kan du egentlig huske dengang, du så mig for den første gang? Jeg var 13 år. Det var det ikke også noget med en motorcykel og en sjov hat og et par selebukser? Er det Peter, der måske skulle få Anja så nu? Ah, det er drømmetænkning. Ja, det er drømmetænkning. Tror jeg. Det har du altid godt kunne tænke dig, det ved jeg godt. Ja, det. Så har du lovet, at vi har en dans til gode. Den slipper du ikke for. Hvis du siger det, så skal du byde mig op til dans. Så må du tage til den, Robert. Kan du stadig huske nogen trin?